Hej YouTube, velkommen til den her video. Emil, det kommer over, som jeg kan se lige nu. Eller kom over igen så. Det var lige det kommer lidt. John, hold igen. Så hold. Nej, den er på. Nå, Emil, nu spiller vi ud. Nu kan du. Nu spiller jeg lidt alene. Nej. Jeg Kom nu. Kom nu på døren. Ja. Snart big shopper. What the fuck? Bacon candy, man. To the corner, bitches. To the corner, bitches. Jeg skal ikke tage kalde vores bane. Okay, 10. Vi tager den her kiste herhen. Ja, først. Ja, den der. Jeg vil skin om. Stop. Okay. Ja, men det var i hvert fald ikke så på mad her. Lol. Nå, skulle vi så lækker lidt. Ej, men det er nu værd. Mere spil dum. Kom nu! Har bare nogle loops herinde. Det er noob. Der er din noob. Tror du, du kan dræbe med en vandmelon? Nej! Ses YouTube!